Good morning, my internet family. Vi skal ned over til podcast, og simpelthen nærmest lige fået et afbud i sidste sekund her. Holy shit. Ja, som jeg siger, lige fået et afbud nærmest i aller sidste sekund her. Rimelig fucking træt af det. Men anyways, vi skal videre. Stræde, jeg ringede til ham og spurgte, om han kunne komme på, at han var på vej ud at løbe. Så Street, han kommer på podcasten i dag, i stedet for gamerhuset. Så gamerhusboysene, de kommer bare lige på en anden gang her, måske i morgen, eller jeg ved ikke, forhåbentlig inden eksamen. Så det er det, jeg skal sige i dag, og så bagefter podcast, så skal jeg op og arbejde på samfundsfag. Den skal vi have skrevet vores analyse på, den opgave der i dag, og bare virkelig bare crack on, altså virkelig crack on. Så det er blandt nu, skal jeg lige have noget havregryn, og så skal jeg ud af døren lige at pakke mit podcasting setup. Så er der pakket. Det hele er røget ned i to tasker den her gang. Computer og de her ting herovre, mixer og mikrofoner over i den her. Og så tror jeg lige, at jeg skal have tapet de her små stativer, og lige tapet dem fast på en eller anden måde. Jeg glæder mig til, at jeg skal snakke med Stræde. Det bliver fucking hyggeligt lige at få en god in-depth talk omkring The Americas. Jamen, jeg fik sat mig lige ham her på, Stræde. Lidt, altså sådan lige til kanten med, hvad man kan forlange sine venner. Men sådan er det jo, en gang imellem. Jeg skal i hvert fald sige undskyld til Marie. Ja. Det tror jeg også, skal have sådan en buket blomster til. Ja, der er lige en buket blomster, der skal afsted her. Men ja. vi skal til at lave podcast nu. Vi har lige fået af Quaffy. Ja, og vand. Og lige inden vi kører, så skal jeg lige sende en shout-out. Sende shout-out til Linus fra svømmehallen. Linus! Der er mødt i går. Linus! Cool dude, mand. Ej, hvor godt. Jeg mødte ham bare i svømmehallen i går. Han spurgte, om jeg lige kendte, om jeg havde Stræde, om jeg kendte Anders. Og så sagde jeg, det var dig. Så jeg lod, at jeg lige ville hilse. Linus, godt. Nu får du shout-out. Awesome, Linus. Awesome. Vi er lige blevet færdige med the podcast, Stræde. Er du tilfreds med mit lille studio her? Det er godt. Er det ikke lækkert? Det er primært. Ja, så kaffe og dejlig vand og isoband, det luksus. Det er fucking luksus. Jeg føler mig som chef. Du føler dig som chef? Ja, jeg føler mig som chef. Men så, det kan vi godt lide. Så vinder vi jo lidt i livet, ja. Det kan vi. Ja. Smager godt. Mens vi sad og lavede podcast, så var simpelthen der er en, der er ved at lægge noget tag på hernede på lynfabrikken. Simpelthen, det larmede så meget. Ja, så går han lige bare, hvis han træder lidt på det. Ja, lige meget. Så står og til dæk. Ja, lige meget. Nå, vi er helt done nu. Nu skal vi til at tilbage. Vi skal op på seminariet nu og lave opgaver, så nu er der ikke mere frihed nu. Nu skal vi op og hammer. Street, hvad tænker du om... Dårlig akustik. Ja, der er dårlig akustik, men det er sådan rimelig sindssygt, det her. Det er et godt backdrop, hvis man skal lave et eller andet video, ikke? My internet family, jeg er godt basket lige nu. Jeg har været i gang siden klokken 8 i morges. Og jeg sidder og skrevet, klokken er 5:30. Og endnu skal jeg hjem og spise. Og mit arbejde er desværre blevet aflyst i dag. Det er lidt træt af. Det er ligesom penge, som ikke går i kassen. Men så kan jeg gå hjem og arbejde videre på noget andet. My internet family, jeg er lige kommet hjem i lejligheden her. Og det var en fantastisk oplevelse at lave podcast nede på lynfabrikken i dag. Simpelthen bare et sted, som jeg bare helt vildt gerne vil være tilknyttet på flere end en måde. Det var virkelig, virkelig, virkelig godt. Og Nina og jeg, vi sad lige for pizza. Det var meget tæt på faktisk det her. Kan vi lige få noget pizza? I aften her, der skal vi bare slappe af. Og som jeg sagde tidligere, der er min arbejdsdag, den er blevet aflyst. Så nu står den vist bare på grammatik i aften og så lige lidt afslapning, tror jeg. Nina, hun sidder og ser noget med de royale mennesker her, mens... jeg sidder lige og spiller lidt til Counter-Strike Global Offensive.
det er virkelig needed med lidt god chill, når man har været i gang hele dagen. Fordi hvis man bare bliver ved, så brænder man fuldstændig ud om aftenen, og så kan man ingenting dagen efter. Ja. Hvor fanden, mand. Nina, hvad laver du herude? Der skal jeg kylling. Står du skal have kylling? Jeg har marineret rejerne i hvidløg og... Er det shrimps? Nej, de er en køleskab. Nå. Jeg kan ikke se noget. Der. Shrimps. Jeg ved ikke lige, det er totalt random det her. Vi må lige tænde noget lys. Det er fandme dårligt det her. Team Internet Family. I dag det har simpelthen været en ret hardcore dag egentlig. Først at starte ud med og så lave podcast. Se hele lynfabrikken blive fuldstændig introduceret til alle folk, som er dernede. Og fik nogle nye kontakter med nogle nye awesome mennesker, som alle sammen bare sådan med det samme sagde ja, vi vil gerne komme på podcasten og snakke og være med on the vlog også på et tidspunkt. Så det har været en rigtig, rigtig spændende dag i dag, men det har også været en hård dag, fordi vi var op og arbejde på vores samfundsfagsopgave, og Jesus Christ, mand, det trækker godt nok tænder ud. Så blev det aflyst i dag, mit arbejde. Til jer, som ikke ved det, så passer jeg unge mennesker, som har psykiske handicap, Asperger, ADHD, Tourettes osv. Så det laver jeg jo ved siden af blog og podcast og fotofilm og alt det her. Så får lige også lige tjene et ekstra cash. Så det her med at sidde og lave samfundsfag, det er fandme svært. Altså det er en af de fag, som bliver ret interessant til eksamen, fordi ikke alene at man skal have styr på altså teori, men man skal også kunne sætte det sådan i perspektiv i forhold til nogle bestemte, ligesom over nogle overskrifter, som man ligesom bliver præsenteret for ind til eksamen. Så lidt smule scared about that exam, men sådan er det jo. Man skal jo, hvis man ikke er lidt bange for de ting, man laver i livet, bare sådan en lille bitte smule, så tror jeg ikke rigtig, man har den ild, der skal til for at udrette noget. Ja, det er måske, det er en anden snak. Det kan være, vi snakker om det en anden dag. Og jeg synes, det var ret interessant, nogle af de svar, I kom med på den anden video, der handlede om omkring det her med, om vi virkelig er lykkelige. Men jeg tror, nogle af jer lige skal se den en gang til, bare lige sådan, lige for lige helt at forstå budskabet i filmen. For jeg kunne læse nogle af kommentarerne, der ikke gav helt mening. Det var sådan lidt det forkerte fokus, I havde fundet jer i videoen. Nej, men det er også lige meget. Det må I selv lægge råd med. Men jeg vil bare sige tak, fordi I så meget ind til vlog, og velkommen til Peter Knudsen, som har pledget 5 smack rubles. Vi er på $222 nu i måneden. Det er vanvittigt. Og hvis I vil også support the show, det er virkelig, det betyder rigtig meget. Det gør, at vi kan alle mulige nye ting her til podcasten. Nu så I slideren. Det er jo jer, som har givet sådan 20 kroner eller 5 kroner eller sådan noget der. Og det er så blevet til en slider. Det synes jeg er ret cool. Men anyways, vi ses i morgen. Internet Family, kan I have det awesome. This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue. And on cold nights, I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling.